når man er prins. Prins Christian havde i dag en af sine allerførste officielle optrædener. Prins Christian skulle i dag afsløre et maleri på Rosenborg Slot, men han var ikke alene på opgaven. Både hans mor, kronprinsessen, og hans farfar, prinsgemalen, var med til at assistere. Og det er ikke tilfældigt, at det netop var prins Christian, der skulle afsløre billedet. Det er et kongeligt portræt af den lille prins, prins eller hertug Ulrich, som har nøjagtig samme alder som prins Christian. Og der var der også tænkt på, hvordan en 5-årig dreng skulle kunne nå billedet. Vi har jo sørget for, at de her snore, der hænger her, at de er lange nok til, at prinsen kan nå. Og så til afsløringen. 1, 2, 3. Efter afsløringen tager prins Christian igen plads mellem mor og farfar. Nu er det tid til dans. Hvordan var det at danse for prinsen? Det var sjovt. Det var lidt mærkeligt, men samtidig var det ligesom at stå for et normalt publikum, og tænke lige, at der var mange blitz. Det så lidt ud, som om han kedede sig lidt. Så han så ud, som om at han ikke helt vidste, hvad det var, der skete.